Det går bedre i dansk økonomi, og i SF vil vi bruge pengene til at sikre en bedre dagpengeløsning. Vi vil bruge pengene på velfærd. Vores børn skal have en bedre dagligdag. Vi vil sørge for bedre miljø, og sidst men ikke mindst, så skal vi skabe nye arbejdspladser. Det er det, det handler om for SF. Det er et klart valg mellem velfærd og skattelettelser.